ringede til min bedstefar eftermiddags og sagde, du skal huske at komme i kirke i dag. Og så sagde jeg det sådan særligt, fordi at det er mig, der skal tale, så du er nødt til at komme. Og så sagde han, ja, det bliver jeg nødt til. Og da jeg snakkede med ham, så sagde han, hvad skal du tale om i dag? Og så sagde jeg, at jeg skal snakke om Jesus, navnet Jesus, og hvad der sker, når man bruger det. Og så sagde jeg, at jeg var sådan ikke helt sikker på, hvad for en overskrift vi skulle have. Og det er egentlig ikke, stadigvæk ikke helt. Men jeg kom frem til, at det jeg vil sige noget om, det er, hvornår har du sidst pudset Jesus på dine omstændigheder? Forstår du, hvad jeg mener? Ja, fordi nogle gange kan vi godt gå igennem alle mulige ting, og lave alt muligt, og opleve alle mulige ting, men vi glemmer sådan set at sige, Jesus, kan du ikke lige... Fordi han fik så ret hurtigt ting, ikke? Okay, nå. Jeg vil gerne have haft et billede op. Det skulle passe lige øvrigt med. Det har jeg nok glemt. På det her billede, der kunne man se sådan en, I ved godt, sådan en badedyr, ikke? Det ser jo rigtig, rigtig pænt ud, når det er pustet sådan helt op. Men når det sådan er, enten har blevet punkteret lidt, eller at det bare sådan er pustet lidt længere ned, så bliver det sådan rigtig ærgerligt at se på, hvis det hele krøllet sammen. Er I med? Ja, så det her det viste sådan de forskellige steps, når nu at luften går ud af et badedyr. Og så var det sådan en, hvor føler du dig henne på skalaen af det her badedyr? Okay? Så det helt oppe i hjørnet, det var nummer 1. Og det var sådan helt pustet op, der så det rigtig godt ud, og så blev det mindre dernede af. Så kan du nok regne ud, hvordan det så ud, når vi kom til step nummer 10. Ikke? Og det var mere sådan for at sige, hvor befinder du dig hen på skalaen? Hvordan har du det egentlig lige nu? Og hvis du måske tænker, jeg er på nummer 8, altså næsten helt ud af skide, så kan det være, at du skal stille dig selv det spørgsmål, hvornår har jeg egentlig sidst pustet Jesus på mine omstændigheder? Fordi der sker noget, når vi siger navnet Jesus. Jeg ved ikke om... Hvor mange af jer, der har været til Hans Bernsen, har set den her video, hvor en dame, hun fortæller, hun har haft det her med noget med armen, et eller andet, noget blodet, som ikke fungerede, og hun kunne ikke rigtig bevæge den, og hun har mange smerter og sådan noget. Og da hun så er blevet bedt for, så ser man det sidste klip, hvor hun siger, ja, men så bliver jeg bare nødt til at sige, at jeg tror på Jesus nu. Det er jo det navn, han bruger. Og jeg elsker, at hun siger, at det er det navn, han bruger, for hun har allerede forstået, at det er navnet, der gør forskellen. Vi kunne godt sige, i Frejas navn, eller i Linas navn, eller noget andet, så det bare ikke gør nogen forskel. Vi kan rigtig godt lide jer, og vi vil være. Men I kan ikke lide det der, som Jesus kan, vel? Det kan vi så alligevel. Det er bare ikke vores navn, der gør forskellen. Og jeg ved ikke, jeg vil tale om det her navn, Jesus. Da jeg var lille, der kan jeg huske, at... Jeg var sådan lidt, jeg kunne ikke lide at sige ordet, fordi jeg var sådan, nej, det tør jeg ikke, fordi hvad tænker folk, eller hvordan lyder det, eller det ligger mærkeligt i min mund, fordi jeg plejer ikke at sige det. Nu er det der! Der kan vi se badedyret. Fantastisk, okay. Så kan du lige sidde og kigge på det der badedyr, mens vi starter. Men det her navn Jesus, da jeg først fandt ud af, at det var faktisk ikke farligt at sige det, så begyndte jeg at bruge det rigtig, rigtig meget, og så fandt jeg egentlig ud af, at der skete vanvittigt store ting, når jeg gjorde det. Og jeg ved ikke, om du har haft det sådan her, at vi kan godt snakke om Gud, vi kan godt snakke om en højere magt, eller noget af det der stil, men når vi skal begynde at sige Jesus, så er det som om vi godt sådan, ja, så kan vi godt lige falde lidt over det. Jeg ved ikke, om det kun er mig, der har haft det sådan her. Men i hvert fald, så vil jeg rigtig gerne udfordre dig i dag. Så hver gang jeg siger, hans navn er, så siger du, Jesus. Det er nemlig rigtigt. Fordi så kan du blive rigtig, rigtig god til at sige det, og så er det faktisk slet ikke farligt at sige det, når du kommer i en situation, hvor du har brug for det. Okay? Så hans navn er, Jesus. Det er nemlig rigtigt. Og min bror altså ikke, vi siger ikke det her med Jesus for at være super religiøse, men det er simpelthen bare for at øve os i at bruge det, fordi vi får brug for det. Okay? Og nu skal jeg fortælle dig, hvorfor jeg sådan er blevet lidt crazy omkring navnet Jesus i øjeblikket. Den anden dag, der... I ved godt, hvis man er forkølet, og man begynder at snøfte, så er det mega irriterende. For det første er det mega irriterende at sidde i bilen med nogen, der snøfter for sindssygt, ikke? Men hvis du selv kan mærke det, at det hele tiden snøfter, så bliver du også bare irriteret, fordi du skal hele tiden puste din næse og sådan noget der, ikke? Jeg synes i hvert fald, det er mega irriterende. Og jeg havde gået sådan den her dag og snøftet en lille smule og tænkt, det er faktisk rigtig, rigtig dårligt, jeg har sådan her nu, fordi jeg skulle indspille dagen efter. Så skal man ikke være forkølet, vel? Og jeg gik hele den der dag og irriteret over, at jeg snøftede. Men så om aftenen, så lærte jeg mig min ting, og så ser jeg sådan på en rigtig, rigtig ynkelig måde, så sagde jeg, Jesus. og så snart jeg havde sagt det, så var der ikke rigtig noget at snøfte for mere, fordi så var det som om, at det sådan... var væk. Der var ikke noget sådan på et sekund-agtigt, så var det bare væk, så tænkte jeg, kæft, hvorfor har jeg ikke gjort det noget før? Altså, det var helt åndssvagt. Og lige da det her skete, så grinede jeg bare sådan lidt af Gud, og så sagde jeg sådan, altså, hvad sker der, mand? Og så sagde han, det er fordi, der er kraft i mit navn.
og jeg har haft det sådan der siden, at jeg er nødt til at dele det med nogen. Så da Jens han sagde, om jeg kunne sige noget i dag, så ja, så tænkte jeg, jo, jeg vil gerne fortælle om, at Jesus han fjernede sådan noget fra min næse. Så hans navn er Jesus. Det er rigtigt, og han kan gøre alt. Yeah. Og det er mega fedt. Så det var egentlig sådan historien, jeg godt ville dele med dig i dag. Så kommer der sådan lige en hel masse andre ting, som er rigtig godt at vide, ikke? Fordi vi ved godt, at der sker ting og sager, når vi bruger Jesu navn. Men så vil jeg starte med at sige til dig, hvornår har du det egentlig sidst pudset Jesus på dine omstændigheder? For de ting, der er omkring dig. For det, du måske beder rigtig meget for, eller sådan et eller andet. Hvornår har du egentlig sidst sagt, Jesus, gør noget. Hans navn er Jesus. Ja. I Johannes 16:23, der sagde ham, hvis navn er Jesus. Sådan her. Når den tid kommer, skal I ikke længere bede mig om noget, for I kan gå direkte til faderen. Det siger jeg. Han vil give jer hvad som helst, I beder om i mit navn. Der er det igen, i mit navn. Når der står hvad som helst, så siger han det jo ikke for sjov. Altså han siger det ikke sådan halvt, og så når vi beder om det, så siger han, ja, det var bare roligt. Og hvis du ikke tror på, at det er rigtigt det her med hvad som helst, så kan du bare gå tilbage og kigge på kilden, der sagde det. Det var Jesus, der sagde, han vil give jer hvad som helst, I beder om i mit navn. Jeg tænker, når Jesus han er sådan stemplet som vejen, sandheden og livet, så må det være sådan rigtig rigtigt, det han siger. I Apostlenes Gerninger 7:59, står der sådan her. Der i den der historie, der er en mand, der hedder Stefanus, som rigtig godt kunne lide Jesus, og folk omkring ham, de synes ikke, det var fedt, at han rigtig godt kunne lide Jesus, så de havde lyst til at stene ham. Ikke? Og der står sådan her. Mens stenene havlede ned over Stefanus, bad han, Herre Jesus, tag imod min ånd. Og så står der bagefter, så sov han ind. Altså, jeg ved ikke med dig, men jeg forestiller mig, hvis der bliver kastet sten på dig, så føler du det ikke så rart, vel? Så tror jeg ikke lige, man ligger sig til at sove på den der måde. Men at sove fuldstændig roligt, så sov han ind. Det ved jeg ikke, om I tænker over overhovedet. Men da jeg læste, så tænker jeg bare, han skyndte sig at sige, Jesus sagde mod min ånd. Altså, jeg ved godt, det kan provokere en lille smule, men der står jo i Bibelen, at Jesus han tog alt smerte. Det gjorde han også der. Så er det jo ikke så mærkeligt, at han kunne sove ind stille. Der hvor vi hører om Daniel og hans tre venner, der bliver smidt ind i den der glonovn og kommer ud igen, så lugtede det ikke engang røg. Mens folk omkring dem kiggede på, hvad der skete i den der ovn, så det fire mennesker. Gav vide, hvem den fire var. Hans navn er... Jesus. Ja, det er han. Når jeg læser de her ting, så kan jeg ikke være med at blive sådan en lille smule provokeret og tænke, gav vide. Og hvis vi inviterer Jesus ind i den smerte, vi kan føle, så kan vi slet ikke mærke den. Der står han og taget den. Så må Jesus vel også være den, der fjerner den lidt. Når nu Jesus, som er navnet over alle navne, ikke bare et navn, men en person, som ligesom har åbnet, eller han har åbnet døren til dit hjerte, og er gået direkte ind, en du kan tale med, en du kan snakke med, en du kan grine med. Gud har faktisk humor. Han kan godt være ret sjov nogle gange. En du også kan være seriøs med, så godt kan det. Hvorfor går vi så ikke bare i gang? Matteus 20:32 står sådan her. Jesus dansede op og sagde, hvad vil I have, jeg skal gøre for jer? Altså jeg tænker, det er meget fedt, at ham, der kan give dig alting, det er ham, der stiller sig op til dig og siger, hvad vil du egentlig gerne have, jeg skal gøre for dig? Jeg tror på, at den tid her, hvor de ting, der har været brudte før, måske har der været revner i, eller måske har der været sådan ujævnheder. Jeg tror, det er tid for, at de ting de bliver glattet ud. Og de bliver ikke bare glattet ud sådan på overfladen, men helt ned, så kigger ned i dybden af det, så vil det også være, som om det var helt nyt. Og det er sådan noget, der kun kan ske, hvis vi bruger hans navn, som er Jesus. Fordi hans navn er frihed. Det står der. Og det kan godt være, at du tænker, jamen jeg har været alt det her igennem. Jeg har prøvet det her, jeg har prøvet det her, jeg har prøvet det her. Så der vil være ting, som jeg ikke kan glemme igen. Der vil være nogle minder, som bliver ved at sidde fast i mit hoved, som jeg aldrig nogensinde kan komme af med. Så jeg vil gerne udfordre dig en lille smule at sige, når Gud havde en god far, hvorfor skulle han så lade dig gå rundt med de samme filmbriller, hvor du ser det samme for dig igen og igen, for at, ligesom, at du kunne holde dig med? Det kan jeg finde på. Han vil gerne tale, fordi Gud han er god. Og når folk prøver at bilde dig ind, at han måske er noget andet, så må du bare sige, du kender ikke min far. Du kender ikke min far. Men du kan godt komme til det, altså. Fordi Gud, han er god. Ja, men det er godt, præsten synes det, synes jeg.
hvis du gerne vil have et liv, hvor du måske ikke føler dig sådan fyldt op, eller irriteret, eller overvældet og uden overskud, så tror jeg, det handler om at flytte fokus fra navlen, altså en selv, og så kigge op på himlen i stedet for. Fordi alting ser bare pænere ud, når vi kigger op. Altså, det ved jeg ikke, om du har lagt mærke til. Hvis du kigger ned, så kan du kun se tær. Tær er som regel ikke særlig pænt. Nej. Helene, hun har det rigtig godt med tær. På det der. Jeg tror, det handler om at kigge op, løfte blikket. Jo mindre vi fokuserer på os selv, jo mere har vi tid til at rent faktisk kigge på, hvad det er, vi kan gøre for andre. Det tror jeg, det handler om. Og hvad Jesus er, hvor vi kan. Fordi et, vi får det meget sjovere, hvis vi ikke kun kan se vores egen navle, som sikkert er beskidt. Og to, vi kan være meget mere brugbare for Gud, når vi kigger op, i stedet for bare at fokusere på os selv. Så hvad er den Jesus, som folk de kan møde i dag? I ord, i handling, i hvad du tænker, hvad du gør. Sådan en person, som forandrer atmosfæren, når vi træder ind i et rum. Det tror jeg, vi kan være. Fordi ham, der har åbnet hjertet og gået ind i dit hjerte, han kan jo forandre alting. Så kan du også, fordi han bor i dig. Den anden dag, da vi var op og indspille en af sangene, der kommer vi ind til en mand, som da jeg var lille, han var en af mine store helte. Han aner det ikke, han aner ikke, hvem jeg er på den måde. Men han var en af mine store helte, ikke? Og vi kommer hen, jeg vidste ikke, vi skulle være der, vi kommer ind. Og da vi havde været sådan noget 2-5 minutter eller andet, så siger han, nå men velkommen til, og hvis I gerne vil, altså I går bare op i køleskabet og tager, hvad I gerne vil have, og sådan der. Altså han aner ikke, hvem jeg er. Vi går bare op og tager, og det skal I endelig bare, og hygge jer og sådan noget. Okay, ja, fint nok, vi går ned og sætter os, og så på et tidspunkt, så bliver vi sådan lidt sultne, og så siger han, altså jeg tror, vi har noget rugbrød, og bare kom op og tag noget mere, og eller andet. Og lidt senere, så jeg synes, det begynder at blive sådan lidt koldt på tæerne, og så siger han, nej, jeg tror, vi går op og henter mine sko til hende. Ej, nej, jeg henter bare, du kan bare nå nogle af mine strømper, og sådan noget. Ej, det var bare sådan der, og kom med noget hele tiden. Og jeg tænkte bare, altså et, hold da, det var vildt, altså det var vildt fedt, ikke? Men to, prøv at tænke på, hvis det var sådan der, at folk de havde det hver gang, de mødte os. Altså, det er med Jesus. Det kan godt være, at det ikke er, ja, nu skal du høre, hvordan jeg frelser dig. Altså, det kan godt være, at det ikke er i holy language på en eller anden måde. Men jeg tror, at Gud han taler gennem de der små ting, som folk kan mærke, hold op, der kærlighed det, du gør. Det taler rigtig meget til mig. Og nogle gange så er det ikke alt det, vi gør. Nogle gange så er det bare, at vi er. Jeg mødtes med en pige i går, som var helt færdig, sådan helt smadret. Og hun snakkede uafbrudt i 2 timer. Jeg sad bare og lyttede og sagde, nå, ej, okay, og der var sådan noget. Men hun vidste godt, at det var kun mig og hende, og det var kun hende, der var fokus på lige der. Og det kan godt være, at det måske virker som om, det er et spild af tid bare at køre rundt i byen i 2 timer. Sådan der. Men ved du hvad, hun havde fred i de 2 timer. Hun havde ro på, og hun fik læsset det af, der var for meget af. Jeg tror, det er sådan, det skal være. Jeg tror, at de her ting, når folk de har noget, der brænder helt på, så er det også, det skal være det, der siger, hey, når jeg kender Jesus, nu skal du bare høre. Eller, jeg kender Jesus, det kan godt være, du skal have hans navn endnu, men jeg kan gøre det her alligevel. Jeg ved ikke, hvad Gud han har skabt dig med, som er helt særligt, men jeg ved, at han har noget særligt for hver af jer. Jeg har for eksempel opdaget en ting. Helene Mølle Brunøy. Jeg beklager, at jeg sveder rigtig meget lige nu. Men Gud han har for eksempel skabt mig med utfattelig lange arme. Jeg har faktisk 2 centimeter længere arme, end jeg sådan skulle have. Ikke? Og det er fordi, jeg skal kunne være god til at gøre det her. Der er ikke nogen piger, som ikke passer ind lige her i mine arme. Vidste I godt det? Er det ikke det? Og prøv at høre. Da jeg var mindre, der kaldte de mig nogle gange Ebbe Josef, fordi jeg er sådan lidt for lange arme i forhold til, hvor den var høj, ikke også? Men jeg er lige glad, fordi Gud han har skabt mig med det formål der. Jeg er slet ikke i tvivl om, at tage sådan noget, at jeg skal kunne. Og ja, og jeg ved ikke, hvad du har, der måske er mærkeligt eller særligt, eller sådan bare fedt. Men brug det, mand. Gør et andet med det. Fordi det gør en kæmpe forskel. Nogle gange så kom Helene, hun kan godt stå der sådan i lang tid. Hun står bare sådan lidt og hygge sig, ikke? Giv, hvad du har. Står og venter. Vi burde sige hej sådan en halv time før. Du har Jesus inde i dig. Så brug ham. Og ligesom du vil vise et eller andet helt nyt fedt, du har frem. For eksempel så har Fransen han lige fået en ny bil, ikke? Den vil han helt sikkert gerne vise frem til nogen. Og jeg ved ikke, det går, at du ikke har fået en ny bil. Og det kan være, at Jesus ikke er ny for dig, men han er ny for nogle andre. Så vis ham frem, ligesom du vil gøre med hvad du gør, ikke? Og så står der sådan her i 2. Korinther 9:6-8. Husk på, at de der sår sparsomt, skal høste sparsomt. Men de der sår rigeligt,
skal høste rigeligt. I må hver især afgøre, hvor meget I vil give. Det er meget fedt, der er frivillige alligevel. Gør ikke det her som en sur pligt, for Gud elsker en glad giver. Gud har magt til at lade sin nåde strømme ud over jer, så I altid har noget at gøre godt med, uden at I selv kommer til at mangle. Okay, så det koster os næsten ikke engang noget at gøre noget godt. Så kan vi lige gøre det. Så kan vi lige gøre Jesus. Den sidste tid her, det vil jeg godt lige sætte og spille. Den sidste tid, vi nu har tilbage her, jeg ved ikke, hvad jeg er til at snakke om, men jeg er kommet til den sidste del, så hvis du vil falde søvn, så kan du være helt rolig nu. Der vil jeg godt, at vi vender os om til Gud, og sådan lige hver især bare dig og ham, snakker med ham. Da vi var i Bethel i sommer, så havde vi sådan en aften, hvor det bare handlede om at sætte ned og vide, at når du snakker med Gud nu her, så kigger han dig i øjnene. Han ser på dig. Og jeg tror, at da jeg forberedte mig på det her, der tror jeg, at Gud han sagde, at Jesus han står for et foran dig lige nu. Så jeg godt, at jeg tænker, der er godt nok mange Jesuser i det her rum. Ja, han står nok, så det kan han godt. Jeg husker et tidspunkt, jeg tror jeg 15 år, stod til møde. Og der havde jeg en rygsæk fuld af noget, der var rigtig, rigtig tungt, rigtig, rigtig svært, rigtig hårdt. Og de sagde til det her møde, prøv at høre, Jesus han står lige foran dig. Du kan tage den her af, og du kan give den, fordi han sender lige noget, som ikke din verden. Det tror jeg, der er nogen, der har brug for i dag. Så hvis du har lyst, så kan du bare lukke øjnene. Og så har jeg nogle spørgsmål, som jeg godt kunne tænke mig, at du stillede Jesus, som står lige foran dig her. Måske har du en eller anden, du gerne vil give ham i dag. Måske oplever du allerede, at han er der. Da jeg gav den her rygsæk væk, så følte jeg mig fuldstændig som fjerde gik derfra. Så prøv at overveje, er der en eller anden, du gerne vil give ham i dag, en eller anden, du gerne vil være fri fra. Er der en film, der bliver med at køre foran dine øjne, som du vil simpelthen blive med at se? Er der en frygt, du gerne vil have med? Er der en afhængighed, som du gerne vil gøre op med i dag? Fordi tiden er nu til, at Jesus, han kan tale. Og så er det ikke dit mere. Nogle af jer har måske brug for fysisk rent faktisk at tage det fra hjertet og løfte ud og vide, at han tager det i sine hænder. Andre kan bare gøre det i tankerne, men jeg tror, det er tid nu til at give slip på, hvad der nu har været. Så ved Jesus, han står lige foran, og han har allerede rækket hænderne ud. Og han er klar til at tage imod det der, det som du tænker på, eller det som du mærker. Så afleverer vi det bare til Jesus nu her. Jesus, vi tager den her byrde, vi tager det her, der har været svært. Vi tager, hvad det nu er, om det er en frygt eller nogle minder, eller noget, der bare sidder i kroppen, sygdom, hvad det nu kan være. Vi tager det af i vores hænder, og lige nu, så lægger vi det bare fuldstændig over i dine hænder. Vi giver det til dig. Vi lader det ikke hænge fast på os, men vi giver det fuldt ud over til dig. Tak, Jesus, at du er navnet, der kan fjerne de her ting. Du er den, der helbreder, gør nyt. Jesus,